Hej, Dennis fra Panasonic. I dag vil jeg gerne vise jer vores nye 45 mm meget, meget lysstærke Leica-objektiv. Det her har en f-stop-værdi på 2,8, og det vil sige, at det er helt perfekt til makrofotos. Det vil sige, at det er perfekt til dig, som ønsker at tage billeder af ganske, ganske små ting, som insekter eller blomster. Desuden har den også en indbygget billedstabilisator, som sørger for, at håndrystelser bliver minimeret til et absolut minimum på dine billeder. Det her er et lille udvalg af de objektiver, som er til rådighed til dit Lumix G-kamera. For mere information, så besøg vores hjemmeside panasonic.dk.